starte med at hylde ikke de 82 kubikkører, men vores 500 kubikkører Niklas Porsing. Han vandt nemlig sølv i fredags ved DM for kører under 21 år. Mine damer og herrer, stor hånd til Niklas Porsing. Her var der altså blomster fra formand for klubben, Bjarne Fjord Thomsen. Og det var altså Niklas Porsing, som altså vandt DM sølv for kører under 21 år. Det skete i fredags. Så skal vi lidt længere tilbage i sommerens forløb for at finde de to andre medaljetager. Og det var altså en fornem bronzemedalje ved VM for 80 kubikkører til Jonas Jeppesen. Og så har vi holdt traditionen ved lige, fordi sidste år sikrede Patrick Josefsen VM-guld til Holsted. I år blev det også til VM-guld. Det var bare til Sam Jensen. Vi døber her en stor hånd både til 80 kubikkørerne og til Niklas Porsing. Og med et lille øjeblik er vi klar med dagens første heat. Ja, men det var her, så skal vi have lidt opvisningsløb her, inden vi for alvor skal i gang med aftens match. Og det er vores mikrokører, der skal ud og køre. Vi har på bane 1 rød hjelmfarve Benjamin Kostov, bane 2 blå hjelmfarve Aske Pedersen, bane 3 hvid hjelmfarve Emil Jeppesen, og på udbane med gul hjelmfarve er det Rasmus Christensen. Og det er blå hjelmfarve Aske Pedersen, men han bliver herovre hele inden om rød hjelmfarve Benjamin Kostov. Og det er altså Benjamin, der har lagt sig i spidsen her i det første opvisningsløb på vores mikrokører. Vi kører på 50 kubikmaskiner. Og så kører vi indsat under 2 minutter her til heat nummer 7, præsenteret af stationskiosken Storgade på Holsted. Og her skal vi på bane 1 med hvid hjelmfarve se Davy Watt, på bane 2 med rød hjelmfarve Niklas Porsing, bane 3 med gul hjelmfarve Mathias Tørnblom, og på udebane med blå hjelmfarve er det Damian Balinski. Det skulle hun lade være med. Hun har jo ikke. Nej, hun har lidt tilbage der. Hun har ikke rigtig gået. De skal være ude inden 2 minutter.
og Holstebro. Og her er stillingen således, at Fjeldsted er knepen foran. De har 34 point.